Her ser vi, at Triffen ankommer til Michael Myers' hus, og der er sådan lidt mystik over det, da skyggerne dækker for vinduerne. Og så ser vi det sådan lidt fra frysperspektiv til at starte med. Det er som en, der gemmer sig og lige kigger over bilen, hvor det er værd at lægge mærke til, at der står sheriff. Og så lyden, der gør det, at det er sådan lidt, at huset er hjemsøgt, og det ser lidt uhyggeligt ud. Det er lidt mystisk over det. Det næste klip, hvor vi kommer ind i huset, og der kan vi se, det er en normalt perspektiv. Det er håndholdt kamera. Det kan vi se på måden, kameraet bevæger sig. Skyggerne, som vi kan se, der dækker det meste af klippet. For personen til at ligne sorte silhuetter, som kan skabe lidt mystik, og man ved ikke helt, hvad man skal fokusere på. Derudover så er det også noget mystisk ved klippet, da man ikke kan se, hvad de ser, og de ser meget mystiske ud, og det kan være hvad som helst, hvad der er. De står og kigger på. Ja, her så ser vi så, at de går op ad trappen, og her ses vi så, at det er fugleperspektiv, hvor vi kan se, at de er meget små, hvilket gør det også lidt mere mystik, og vi kan se, at skyggerne er meget tydelige. Igen er lyset alt for stort til, det kan være månen, så der er helt klart blevet brugt lys. Huset er også meget forfaldent, hvilket gør det uhyggeligt, og musikken er der også stadigvæk. Her ses jeg så, hvor kameraet vender efter dem, så vi for første gang sådan får ordentligt at se, hvad de ser. Og her går de så ind i Michael Myers værelse, igen med skygger, hvor det er tydeligt at se, at det er uhyggeligt. Og her fortæller de så, at det var her, at Michael Myers dræbte hans søster. Og igen den der lommelygte der, som han bruger til nærmest at styre ens øjne med. Ja, så er vi lige gået lidt tilbage. Og her der, man kan høre den asynkrone lyd. Altså musikken, underlægningsmusikken er væk. Og den her reglet af den rustne ting, der falder ind i vinduet, som nærmest minder om et skrig, kommer ind over. Og så kan man se, at ham politibetjenten, han står meget i mørket. Og man bliver lidt i tvivl om, hvilket forhold der er imellem nu, om det her har ændret på noget. Ja, det næste klip her er et close-up af vores læge. Han ser urolig ud, og en stor næv og en stor blodårig i panden viser, at han er stresset. Der er triste blå farver, og det er med til at få hans øjne skære skinne, så ligner han græder. Han fortæller om Michael som den sindssyge psykopat, som han muligvis er, om det liv og død. Det er derfor, han ser så trist ud og kigger meget ned i jorden.